bilen. Så har vi 4 drenge over i bagagen. Hej! Det var de bedste. Ja, så kommer så baby op som sæson. Fuck det, okay. Og du har run langt. Vil du sige hej til den? Jeg tror ikke på dig. Hvad med Laura? Hvad skal der ske, Laura? Kan vi lige få en ordentlig? Godnat. Vi ser her det live fra Atlanta, vi ser. Det var lidt så, jeg vil være. Så er vi på vej til det olympiske stadion. Nikolaj, du må gerne sige, hvad vi skal bagefter. Jeg ved ikke. Så bagefter skal vi så til Coca-Cola. Skud ud til Nikolaj for at gide at trække os op ad rulletrappen. Meget langt. Han gør godt arbejde. Velkommen. Hvad så? Velkommen. Vi står herude foran det majestætiske Mercedes-Benz Stadium 2017. Det ser meget spændende ud. Jeg glæder os til at komme indenfor. Kommer vi indenfor? Nej. Fuck, man. Jeg tror, vi kommer indenfor. Hej igen, og mig og Nick, vi laver Nico Clark, vi laver en hurtig stage update, fordi vi har fucking fået en Cartoon Network. Det ligger deroppe. Vi skal lige hen og have det så bare. Anders Hansen nu. Er du blevet våd, Andreas? Altså hvad? Ja, vi står her inde i Coca-Cola-butikken, og vi har fået gratis soda. Skål. Det er godt lige. Det smager lidt anderledes. Det var lidt smag. Nej, det er den der, du skal tage. Det er den der. Vil sådan noget. Ej, en lille druk af det. Taste. Synes du ikke, den er dårlig? Ad, synes du ikke, den er dårlig? Er det fordi, der er forskel på det her side og den anden side, eller hvad? Det er den her. Jeg vil sige, at den lige sidder og Den er mega klam smag. Okay, fedt for helvede. Ja. Den er ulækker. Den er en virkelig dårlig smag. Vi er ved at prøve en hel masse forskellige koger. Prøv at se. Giver du den det? Okay, vi skal bare have koger. Ja, tak. Lav nogle ratings. 1-10. No ratings. Okay. Vi prøver først på den her, okay? Ja. Okay. Den her, det er Sherry Cola. 1-10. Ja, det ligger nok på 5,5. 5,5. Ja. Orange. Cola Orange. Hvad smagte det der? Jamen, det er vand. Ja. Det er bare Fanta. Tynd. Ja. Og det her, det er den helt nye vand. Fuck god. Har du det lige været der?
Så er det blevet tid til at få noget mad. Det er kylling, ris og kartofler. I can show you. For starters, on this program, you're going to go to navigation, so that way you can zoom back in. You might want to turn the screen size back over there. And then, once you're on here, you might want to go to your brush. Alright, now where's Spin at? Start drawing on it. Wow. Her har vi så Microsofts rip-off på MacBook. Okay, nej. Den er ret slidt. Look red. Du støtter AIDS. Det får jeg bare for at skrige Android Master. Don't do it. Det er en meget spændende debat mellem Nikolaj og hans mor. De er ved at diskutere, om han skal have fodboldstøvler eller ej. Det skal siges, det er nogle meget dyre fodboldstøvler. De er meget dyre, ja. Nikolaj vil gerne have dem. Kokol med fløde. Rød grød med fløde. Kokol med fløde. Nej, close enough. Ja, it's close enough. Put it on him. He know. Ja. Rød grød med fløde. Kokol med fløde. It's next to Germany. Germany, Denmark, Sweden, Norway. Yeah. Scandinavia. Yes. Vikings. En rapport på, hvordan det gik med fodboldstøvlerne. Må det ikke. Må det ikke? Min mor mente, det var for dyrt. Og så ville min far slå mig ihjel, hvis jeg købte for 2100 fodboldstøvler. Feels bad. Ja. De skal også kysse alle sammen. Jeg er fra Atlanta. Kommer hjem, vi er fucking trætte alle sammen. Vi kommer tilbage sent på hotellet. Og gæt hvad der fucking sker. Ingen kan komme ind på deres fucking værelser. Hvad er det for noget?